Jeg hedder Tine Pindholt, og jeg er lærer på Ålholm Skole i Valby, hvor jeg arbejder meget med integration, fordi vi har mange elever fra forskellige kulturer. Og i den forbindelse har jeg mødt Karen. Karen har lavet et projekt, hvor hun har samlet alle ildsjæle, der arbejder med integration på alle planer, både skolemæssigt og i fritiden og på større plan, forvaltningsmæssigt plan. Dem har hun samlet i et projekt for at sørge for, at de fik et større netværk til sammen, så de havde nogle tråde at trække på, og så lærte hinanden at kende. Og det har været ret karakteristisk for Karen igennem det forløb, hvor jeg lærte hende at kende, at hun har været en stor ildsjæl omkring projektet og har knoklet for at få samlet alle de her folk med en stor entusiasme og engagement og en ægthed, som har smittet af på os andre. Og hun er en kæmpe ildsjæl, det kræver sin ildsjæl i hvert fald at gå i spidsen for en masse andre ildsjæle. Og det er det, jeg tror, hun kan, og det er også det, jeg tror, hun vil være god at få ind for Christiansborg med. Det er hendes evne til at samle folk med et engagement, og så også til at være kvinden på gulvet, der rent faktisk snakker med en masse forskellige mennesker, og derudfra handler.